her, og vi skal ud og teste kage. De to testkager, vi har, det er den chokoladekage fra Isis, og den her chokoladekage fra Amo. Den her, det er selvfølgelig den sunde, og der er der kun 230 kalorier per 100 gram, og der er ikke noget tilsat sukker, kun sødstof. Den her Amo-kage, der er der 500 kalorier per 100 gram, og der er en masse tilsat sukker. Når vi kommer ud, så vil det være den her sunde kage, der er mærket med gul, og Amo-kagen, den usunde, der er mærket med orange. Og så må vi jo se, hvad folk bedst kan lide. Og det her er gul kage. Og når jeg har smagt begge kager, så vurderer I hver især, hvad for en I synes, der er bedst. Nu er der ikke sådan noget klamt i. Nej. Hvis I synes, at det er den orange, der er bedst, så tager I en orange sæd og giver til mig. Hvis I synes, det er den gule, der er bedst, så tager I en gul sæd og giver til mig. Og det er orange? Det er orange, og det er gul. Ja. Okay. Og I må gerne smage et stykke hver. Måske skulle vi lige tage. Der er ikke noget ulækkert. Havde du orange? Ja, jeg har orange. Får du en orange sæd ovenpå, og jeg får en gul sæd ovenpå. Sådan. Og hvis I siger, den ene den er med sukker, den anden er uden sukker. Ja, den ene er med. Kan vi sige, hvad der er en begge sådan samtidig? Det er nemmere sådan en forskel. Okay. Den her, den smager tom chokolade. Den der smager sukker. Den der smager sukker. Og så har været bagefter. Den er bedst. Hvis I giver os en sæd, så giver vi nu. Lad mig godt, hvis du svarer på. Hvad er det egentlig bedst til lide? Så hvis nu I så får at vide, at den her er uden sukker, der er slet ingen sukker i, og den her, der er der en masse sukker i. Vi lige så, hvis de begge stod foran jer, og I vidste, at der ikke var sukker i den her, vi lige så hellere spise den, end den, der er fyldt med sukker. Den der. Jeg vil næsten spise den her, fordi den smager bedst, men hvis jeg ikke vidste, hvad der smagte bedst, så ville jeg Det smager forskel. Og så skal I bare smage, hvad for en I bedst kan lide. Nå, helst også det. Det er sådan små stykker, det her. Ja, så der skal sådan være sådan. Det smager ikke engang godt, den der. Det er et stort stykke der. Jo. Jeg vil gerne lige sige, det er ikke også, der er faktisk sådan færdigt. Det er ikke nogen færdig.